Hvad skal vi i dag? Hej Paul. Hvad skal vi i dag? Vi skal spille min ven Gurlig Gris. Yeah! Heldigvis har jeg ikke valgt at give Hasbro mine penge, fordi jeg er ikke en idiot. Ligesom dem, der... Yes. Åh, min opløder! Min opløder! Min opløder! Min opløder! Åh, for helvede, hvad oh. Hej! Nej! Vil du være min ven? Nej! Prøv, inden vi lige starter det her børnevenlige pis, ikke? Så skal jeg gøre noget meget mere børnevenligt. Jeg henter lige en øl. Nej, så Gurlig. Hjælp, jeg kan ikke stoppe det. Jeg klapper for dig. Hvorfor det, Gurlig? Jeg skal møde min nye ven. En ny ven? Jeg har fandme også bjørn. Jeg har jæremeister. Jeg kommer med jæremeister. Og hvem er din nye venmund? Det ved jeg ikke. Det er jo en ny ven, Fjolle. Okay. Oh my god. Åh, det er over. Det er yes, jeg har skaffet mig en meget børnevenlig drink, som ja. Børnene de elsker om sommeren, ja. Og de voksne de hader. Og det er sort øl, eller mørk øl. Og jeg har skaffet mig en helt andet fantastisk, ekstremt børnevenlig drink. Det er meget kristen drink, det kan du se, fordi der er en kronhjort og et kors. Og det er jæremeister. Min negle er for lang til at kunne åbne den her. Altså, vi bør virkelig... Åh, oh, fuck, den er stærk, den her. Hvis vi... Den er fucking god, dog. Det er midt i min fars øndelsel. 10% alkohol! Nå, Andrea. Vi tog, vi skulle være fulde. Jeg har kun 2 af dem, så nej. Åh. Oh. Men vi kan nyde dem. Fordi vi er ikke alkoholikere endnu. Tryk på en vilkårlig knap. Jeg kan ikke finde en vilkårlig knap. Er du blevet fucking barn? Det er lidt okay, tryk på... Okay, lad os lige se... Fanger hun sang ikke. Hvad er grafikken på? Ultra. 60 fps ubegrænset. Jeg ved ikke, hvad det her er, men nu er det på 8. Jeg kan ikke få det mere. jeg kan ikke ændre på det. Fuck, den er langsomt til at ændre på det. Og jeg skal lige nævne, at det her spil koster fucking 350 kroner. Ja, det her spil koster sådan... Der er lige nu, der er på tilbud, så skynd jer at købe det 250 kroner. Ja, det er fucking vildt. Nu jeg skal lige at sige, at jeg har købt det, i stedet for at sige, at jeg bruger Game Pass. Ej, det har jeg da. Jeg har også bare det. Hvor se, hvor langsomt den tager mig lort! Holy fuck! Hallo spil, jeg har trykket! Lidt mere! Lidt mere! Lidt mere! Nej, tæt på, kom nu! Ja! Vi rører ikke mere. Okay, men vi går bare ind i det spil, ikke? Og vent, det kan sgu da være, jeg skal have over på min hovedskærm. Ny ven. Så kan jeg se Gurlig ordentlig kvalitet her. Min MS... Hvor der, det her, det er ikke, hvad jeg købte min MSI-skærm til. Okay, ny ven, vi kan vælge mellem... Blå. Lad os begynde. Vælg først, hvilken slags tøj du vil. Vi skal lave persona! Oh god. Skal vi være en kvinde eller en mand? Vi kan ikke vælge andet. Hvem siger, at mænd ikke kan bære kjoler og... Andrea, vi skal ikke begynde den diskotek, det er fucking Gurlig Gris. Det her spil, det er ikke svensk. Det er engelsk. Og jeg skal, ved du, for din skyld er vi en kvinde. Hvilken farve vil du have det til øje? Pink. Super. Vælg nu det dyr, du vil være. Er der ingen vaskebjørn? Ej, det er simpelthen dårligt. Prøv lidt. De har ikke noget. Hvorfor siger de alle sammen squeak, squeak? Hvorfor siger den vov? Spil, det virkelig bagud. Vi er en rev. Hvilken farve vil du have? Vi kan være Elton John! Elton John. Og Andrea, du må bestemme hatten. Der er ikke særlig mange valg. Vi skal være fucking engelsk politi. Oh my god. Hvis du vil begynde at spille, skal du vælge ja. Hvis du vil ændre noget, skal du vælge nej. Nej, det er ikke for at gå ud og spille. Pis! Jeg har også lagt mærke til, at F4 det virker ikke i det her spil. Vi er fanget. Velkommen til Gurlig Grises by.
Du vil jeg vidste ikke, at det var det her, de mente med metaverse. Fucking new reality. Prøv at gå rundt. Brug pinden til at bevæge dig rundt. Brug hvad? Brug pinden til at bevæge dig rundt. Brug pinden til at bevæge dig rundt. Pinden. Undskyld mig, men jeg gider ikke at bruge en pind til det. Så skal vi motionere. Det er alt for meget motivation for mig, den her. What the fuck? Se en dejlig blomst. Prøv at komme helt tæt på den. Okay. Og hvad, jeg har webcam på, men jeg kan ikke se, jeg kan gå op til den. Tryk nu på en knap for at røre ved den. Husk at bruge denne knap, når den tryk på én knap. Altså, jeg vil sige, lad være med at ikke tryk på space, bare tryk på én knap. Jeg trykker på enter lige nu. Der sker ikke noget. Nej, det er simpelthen for dårligt, det der narrate. Arh. Var det bare det? Sommerfuglen flyver væk. Lad os følge den. Hvad er det? Hvorfor gør vi det her, Alex? Fordi vi begge to ønsker det. Du kan bruge den samme knap til at åbne lågen. Nogle gange bliver du nødt til at flytte ting til siden for at fortsætte. Husk at bruge denne knap, når den vises på skærmen. Okay. Oh shit. Vi gjorde det. Min optagelse lækker, men jeg er indtaget pisse ligeglad, fordi fuck det her spil. Ja. Hej. Hej. Velkommen til byen. Ej, tak. Det er bare op på Esters. Jeg har fattet det. Du lige at se. Hun er lige op på bakken. Bliv ved med at gå, og du vil være der om et øjeblik. Hvad fuck er det for noget gammel dansk, hun snakker? Jeg tænker også på, hvem fuck snakker sådan? Hvis du fortsætter med at gå, kan du møde... Jeg gider ikke snakke med dig, jeg vil hoppe. Oh my god, du er lidt våd. Ej, stop. Så, nu er vi beskidte. Okay, fuck det musik, der er det stoppet bare. I can feel the shrooms kicking in. Hvad er det, vi laver med vores liv? Det her spil, det er i hvert fald værd 350 kroner. Ja, det siger du ikke. Min ven, Gurlig Gris. Okay. Hvad så, fløjte? En ny ven er kommet på besøg, Gurlig. Hvor spændende. Okay, vi griner bare. Og fint, du er her. Velkommen. Vi får det så sjovt. Jamen, råd. Vi får den bedste dag nogensinde. Jeg er ikke død. Jeg går igen, vi ses. Åh, hun følg med. Så besøger vi ikke vores bedstefar. Deres hus er lige derhenne. Nej, jeg går ind igen. Denne vej. Nej, vi ses. Hej, hej. Jeg vil herop. You can run, but you can't hide. Det her er mit værelse. Kan du lide det? Nej. Jeg har en masse legetøj i koen. Jeg stjælte den her med mig, Gurlig. Du får den aldrig tilbage igen. Løb. Løb. Hun er lige run! Løb. Run! Hun kommer! Ved du, hvordan man cykler? Gider du godt at holde din kæft? Jeg går bare ind igen. Siger hun noget nyt? Lad os lege udenfor. Hun siger noget nyt hver gang. Hvorfor er ikke min bedstemor og bedstefar? Deres hus er lige derhenne. Lad os gå denne vej. Okay. Denne vej? Nej, jeg var over at cykle. Vi ses. Fuck dig. Lad os gå denne vej. Ej, fuck dig, Kelling. Vi ses. Lidt! Run! Det er også sådan her, en cykel fungerer. Åh! Der er en milf længere ned ad vejen, der skal komme afsted. Uff. Okay, du har bare tænkt... Vent, jeg kan bare trykke... Jeg kan bare holde space inden! Hvad? Hvorfor? Skoven. Narrator, er du død? Skoven! Ej, okay. Skoven? Simon, han vil... Seriøst elsker det her spil, som pesten. Ja, det vil han virkelig. Den mand, han har set næsten alle sæsoner gå i krig, er faktisk skræmmende. Hvor mange episoder er der ikke lige? Aner det ikke, jeg følger ikke med i det. Han har set alle dem, der er på. Hej, hvem er du? Hejsa! I to ser ud til at have en sjov... Åh, nej, det er en pædofil. Børnelokker!
Hvor er fløjten? Hvor er fløjten? Right! Ja, tak. Du må ikke se mig i undertøj, bro. Nå, vi jeg har skal have ild i luftballonen. What the fuck? Hvorfor har vi det med at gøre alting seksuelt? Fordi vi er ensomme og liderlige. Jeg tager for dig selv. Jo, okay, fair nok. Tændte du lige en smøg? Ja. Det her, jeg hørte bare din Cibu-lighter. Er det her alt spillet er? Oh my god. Fucking god. Jeg giver en fuck, jeg laver det om til en lesbe, jeg genfører det. Nu er vi jo bare ved snit her. Okay. Det har du bare at gøre. Fint. Jeg drikker mig pisse stiv ved, eneste gang jeg optager. Først det, hvad det vil. Jeg skal spille det her stiv. Nej, Gurlig, det er min dag. Du bestemmer ikke, hvad fuck, hvorfor bevæger hendes mund så stadig. Kom, hvad? Hej, jeg vil faktisk gerne tilbage. Det er fint, vi skal op og ski. Det her, det er bedre end... Fucking, jeg har sat skyld i Valhalla. Det her, det er bedre end Metro. Prøv, jeg kunne sidde og lave en lesplay på Metro lige nu. Jeg har købt alle spillene. Hvordan stopper ski? Fru Kanin vil give os ski til at løbe ned ad bjerget. Fuck, jeg kunne løbe på! Okay, jeg kan følge... En snemand! Ej, nogle pæne træer. Jeg elsker snemand! Ja, ikke, det er noget, der... Det ligner noget, der tegner af barn i paint. Gurlig vil bygge... Eller Emil. Jeg løber ikke det derude. Nej, vi skal bygge en snemand! Men kan jeg fucke snemanden op? Please sig, jeg kan... Hallo? Der er ingen frihed i det spil der. Hej. Spil, det handler om kommunisme, du har... Eller fucking fascisme, eller hvad fucking... Nej, jeg vil have den her op. Gurlig er i gang med at starte sin egen tyranni, og du er hendes slave. Is Russia. Огонь на подавление! Фронт сзади по левому флангу! Огонь! Фронт! Они обходят нас тело! Перезаряжают! Oh my god, vi skal faktisk bygge hele snemanden. Oh god. Åh, oh, fanden gør, hvis I ikke ser en cutscene, oh, men eneste gang, vi samler noget op. Man kan ikke tage flere ting i. Nej! Nej! Why the good girls like that? Åh, nu er fuck dig, nu har jeg lyst til at høre Falling in Reverse. I heard a knock upon my door the other day. I opened it to stare at facing in my face. Okay. Der er bare ingen musik. Det var sjovt. Oh, speaking of the devil. Det var godt nok sjovt. Du var dog sjovt, det der Gurlig. Til jer, der ikke ved det, Andrea, hun har ikke sovet siden i går. Og jeg står klokken 3 i nat, så det her det er, hvad der sker. Jeg overvejer heldig, jeg er meget simpelthen kæve med. I am fucking aggressive. Nå, hej. Skal du være fuld, når vi spiller VR-chat senere? Fuck ja. Yeah. Jeg tror, at de her vil være gode til dig. Wow. Nej, jeg vil have min pink! Kælling! Hallo! ...bakken for hurtigt. Ha' det sjovt! Åh ja, og hvis man kan høre mig vape, Alex, så bare lige kunne det... Vi ses! Hej da! Hun ved ikke munden. Bror, det er også sådan, at ski fungerer. Prøv at se. Vi cykler. Whoop! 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 We live in a simulation. Det var med at snakke, når du ikke snakker. Var det seriøst, var det? Kom, Gurlig, vi skulle i den mørke skov sammen. Kom, Gurlig. Nej, vi kan stå på is. Når gør du det, så lader vi være med at skøjte. Fuck dig, Gurlig. Oh my... Nej, jeg vil ikke denne vej. Jeg vil ind i den mørke skov, Gurlig. Okay, fint. Gurlig? Gurlig? Andrea er pisse om Gurlig. Gurlig? Hej! Hvis jeg løber skøjteløb med dig, vil du så lade mig være i fred? Nej, vi er venner for evigt og altid! Okay, skal vi betale, eller? Der var så meget, det der værsgo. Jeg stod en anden på banen! Og der er en rev, tror du virkelig, tror du virkelig, du har friheden til at gøre det? Nej, det har jeg ikke. Nope.
Jeg har ikke nogen frihed. Det bliver spændende at se, hvor langt det her spil det egentlig. Altså for 350 kroner, der skulle man da håbe, det var... Indtil videre, så har jeg lyst til at begå selvmord mere end nogensinde før. Altså min antidepressiv medicin er på vej ud af kroppen, og jeg tog det for et par timer siden. Godt, Gurlig, vi er færdige. Det var fandme sjovt. Vi tager det der, Stine med os. Det ligner seriøst. Jeg har oplevet bedre spil, der er blevet lavet på 24 timer af en eller anden YouTuber. Kan jeg sprinte? Please shift for at sprinte. Nej, okay. Nej! Nej! Jeg prøver til at trykke space for at hoppe. Nå. Nu er vi her igen. Så kan vi så måske igen. Vent, please, så vi kan tage liften ned igen. Vi har næsten lige stået på ski og Alicia, eller hvad, Kaling? Og Enig spørger, nej, okay, vi kan kun stå på ski. Vi er fucked. Oh my god. By the way, jeg er værd til kvinders rettigheder, så vi kan se på, at jeg er en kvinde. Aha. Oi, smukke! Jeg tror, de her vil være gode til dig. Kanin, var du ikke lige nede for bjerget lige før, flyttede du efter os, eller hvad dine sokker? Vær forsigtig. Løb ikke ned ad bakken for hurtigt. Fuck dig, kanin. Vi ses, bitch! Vi løber ikke ned ad bakken, vi fucking skier. Ja, fuck dig, kælling. Du var faktisk lige ved siden af mig. Hun snakkede ikke. Hun små en bedre ikke. Lad os se os omkring. Vi har spillet det her i 10 minutter. Og vi er ikke nået videre. Oh my god. Godt, kanin, please tag mig hjem. Ikke tag en med. Fuck! Det er en vidunderlig dag til vi at få nogle gode udsigter op i luftballonen. Ja, tak! Fucking dildofjes. Do it again. Please, gør det igen. Nej, der er musik, fordi der sker ikke noget! Greb den. Ej. Hvad laver du her? Det er da retarderet. Bok, bok! Oh nej, please nej. Det ved jeg ikke. Everybody lick my wet ass pussy. Åh, prøv at se, de vibrerer. Det er langsomt nok. Okay, vi har slagt mig så godt. Holy fuck, hvad ser jeg? Lige nu, jeg holder ikke space i nu. Nu holder jeg space i nu. Tour de France. Der er kraftet med nogle benlår der ved nu. Og jeg Gurlig, kan vi besøge dine bedsteforældre nu? Hallo? Gurligs hus! Jeg ved godt, det er Gurligs hus! Seriøst? Nej, seriøst? Øj... Jamen! Du giver mig en fucking hjerneblødning! Og vi kan stjæle bilen! Haha, Grand Theft Auto! Nej, Ej, min nabo er ude foran mit vindue. Det er nu, så siger de ikke hejle. Det her, det er jo ikke bedstemor og bedste. Det her, det er jo ikke bedstemor og bedstefar. Så hun kan lege på dem. Kælling, du løg. Du er ankommet til legegruppen. Et sted at lære at lege med Gurlig og hendes venner. Skal vi lære at lege med Gurlis venner? Det tager jeg som et ja. Hej allesammen. Her er min nye ven. Hej. Jeg er skizofren og drømmer om at dræbe jer allesammen. Stemmerne snakker til mig. Karakter, kan du få nogle bukser på, mand? Jesus Christ. Jeg kan ikke stoppe med at spille. Jeg ved ikke, hvordan man stopper med at spille. Oh god. Jeg kan tegne! Okay, selvfølgelig har jeg ikke nogen frihed til at tegne, vel? Nope. Selvfølgelig ikke. Jeg vil tegne en stor, fed pik. Sikken en dejlig tegning. Hvorfor tager du ikke og hænger den op i Gurlis hus? Hænger det op i din nye ven, som ikke engang kender dit navn hus? Nej, nu skal jeg tage... Jeg tager en regnbue.
Bøsserne stjæler regnbuen, det er vores! Sikke en dejlig tegning. Hvorfor tager du ikke og hænger den op i Gurlis hus? Må jeg godt hænge dig op i Gurlis hus? Okay. God. 3, 2, 1. Pragtfuldt. Nu går du tæller forkert. Du tæller nedad. 2, 1, 3. Nu er det hele blandet sammen. Hvorfor prøver du ikke igen? Ja, er du dum, Alex, eller hvad? Hold din kæft, det er det jo, jeg er en kvinde, det er dig. Det går fra lille til stor. Jeg er ikke en rev. Shut the fuck up. Det er dig. nej. Børn, i dag er en meget særlig dag. Ved I, hvilken dag det er? Vi får besøg! Nej, det er ikke min fødselsdag her. Jeg vil gerne gætte, jeg vil gerne gætte. Vil gætte? Vi får besøg! Godt gættet! I dag er jeg sagde ikke noget! Tak! Jeg vidste, jeg gættede det! Hvad? Oh, Jesus! Sportsdag er en meget vigtig dag. Jeg kan ikke skip. Alle skal dyrke sport i dag, så vi alle kan holde dyrke os sunde. Lad os gå hvorfor hen lyder hun til svensk? Løbebanen. Fordi hun er svensk. Okay, what? Det løb er jo ikke en sport! Det er en idræt! Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Løb, det er sgu da en sport! Løb! Nå, nej. Vi er for tykke. Vi gider ikke løbe. Kom nu, børn! Men hvad? What? Men hvad? Okay, jeg står bare selv. Vi ses. Hej! Rigtig godt, Gurli. Og din ven er meget... Men hvad? Og din ven er meget hurtig, står bare stille og stiger. Stemmerne snakker. Den sidste indsats, børn. I er næsten i mål. Oh my fucking god. Hvad er det her for en fever dream? Oh my god. Tillykke. I klarede jer alle meget flot. Jeg står bare stille. I tjener alle et trofæ i dag. Wow, så alle de får bare en trofæ. Det er participation trophy. Hvad med dem på derovre? Hvorfor får de ikke noget trofæ? De står bare. Og man kan tydeligt se hende til højre, det er en skank. Hun er væk op på. Pedro? Fuck dig, Pedro. Hun falder altid i søvn. Og dig, selvfølgelig. Jeg hader mit liv. Det gør jeg virkelig også. Jeg hader også dit liv. Var løb alt, hvad vi skulle? Kan vi løbe, hvis det ikke er sportsdag? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Du kan altid løbe. At løbe er sjovt. Åh, hold din kæft. Jeg ville være tynd, hvis det var sjovt. Wow, god transition der, du. Vi er på Amerika. Lad os gå denne vej. Nej, jeg var over at besøge din bedstefar. Vi har stjålet en bus. Ham. Vi har stjålet en... Men prøv at se jer, ikke? Langsomt. Go, Gadget, go. Vi skal på museum. Museum? Yeah. Det her spil giver mig tvangstanker, som er meget mørke og dystre. Fuck, man. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kunne lade være med at læse som museet. Museet? Men fuck, der var fargris her. Wow! Men er der ikke normalt et fucking, hvad hedder det, et agostrof over et af ærerne, sådan et museet? Jeg forstår ikke, den ser sgu da ikke gammel ud. Den ser pisse ny ud i den. Den ser lidt af plastik. Er den her milf herovre fin? Ja, altså faktisk ikke så meget tilbage. Jeg tror, jeg vil blive en god dronning. Jeg vidste, hun er en tyran. Ja, jeg vidste. Hun planlægger det, mand. Jeg har lyst til. Det ser ud til, at du og Gurli nu er... Så kom narratoren bare lige pludselig. Oh my god, er vi læpper? Alt, hvad I beder om. Er der noget, I gerne vil have, deres majestæter? En billig skæng for Hamburg. Ja,
Forestiller hun sig seriøst, at hendes mor er hendes fucking servant? Jeg elsker at ignorere det faktum, at jeg bad om en billig skam fra Hamburg. Ja, og det... Ja. Det er normalt hver dag. Ja. Og jeg har lært, at når jeg er så træt her, så skal jeg bare blokere det. Jeg er sikker på, at du vil være en stor artet dronning, Gurlig. Lad os gå denne vej. Hold din kæft, Gurlig. Gurlig, det er fucking kælling. Vi kan stjæle en bil. Ja, hvordan gik det sidste gang? Holy fuck. Hvorfor kigger, morgris bare på fargrisen hele tiden? Hej. Det er bare slet ikke creepy. Vi har fattet i Gurlis hus. Gurlis hus. Fuck dig. Wow. Godt, hvad sker der, hvis vi løber den her vej? Du sagde, du gerne vil besøge bedstemor. Så nu går vi ned og besøger bedstemor. Er det her vejen til bedstemor? Det håber jeg fandme. Nej, jeg gider ikke langt, hvordan er med bedstemor. Hvad? Hvor fuck er jeg George hen? Fuck George. George er sgu da meget sejere end Gurlig. Vi fandt bedstemorens hus. Jeg ignorerer fucking George. George er en lille vejende bitch, der er en mands dinosaurer. Dinosaurer er kedelige og dumme. Og gamle. Bedsteforældres hus. Damn. Ja, du har ret i de gamle. Dette er min bedstemors og bedstefars hus. Må jeg brænde det ned? Du har lige sagt det! Altid i sin have. Det er hun så tydeligvis ikke. Dette er bedstemor og bedstefar. Hvorfor siger hun det, waiter? Vi har hørt det to gange allerede. Oh my fucking god. Må jeg godt rive haven op? Det er ligesom i fucking show, der er narrator, han er bare useless. Hvorfor prøver du ikke at hoppe eller læ- Kan jeg snakke med ham? Åh nej! Hollys madskål er tom! Please sig, at jeg kan snakke til ham. Sådan med min mikrofon. Skal vi ikke hente noget? Nej, jeg vil gerne have den dør! Tror du selv, du kan det? Nej, okay, fair nok. Jeg kunne hente noget mad til Polly, for jeg vil gerne lege med Polly. Ellers skal vi lade Polly dø. Hey Polly, vil du gerne have det her, din fucking bitch? Vil mig? Nå, okay, fint. Skal vi bare stå og hoppe? Fint, værsgo. Okay, selvfølgelig stå meget, meget specifikt sted, ikke? Se, Polly! Her er din mad! Det vil give dig energi! Jeg vil ønske, at jeg havde en pistol lige nu, sådan virkelig. Nej, virkelig. Set. What the fuck er det? Hej, fru Høne. Hvad laver du her? Godt at se dig, Gurlig. Jeg kan se, du har taget en ven med. Hej. Har du set en høne her? Ja, bedstemor. Den er lige gået. Nej, det går slet ikke. Gurlig, kan du og din ven hjælpe mig med at finde de forsvundne høns? Nej. Jeg tror ikke, det kan være nået ret langt. Ja, bedstemor. Vi skal nok finde dem. Nej. Det ser ud til, at bedstemors høns har forladt deres høns. No shit! Er hun ikke ved at bringe alle hønsene tilbage? Den er sort. Stop, vi ses den. Vi ses. Fuck jer. Og fuck din høns. Jeg gider ikke lege med dig mere, Gurlig, du er dum. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a belly of tea. Bare sådan, mens du løber forbi ham, så fader... There once was a ship that was put to sea ind, og så når du løber forbi ham, så fader den ud igen. Hvorfor sætter det her forkert, du?
Det gør det kun i munden. Det gør det kun for dig. Super. Der er kun to høns tilbage. Hold all hands and sorry. Var det ikke bare til væk igen? Titlen på den her, den skal kraftedeme hedde Jeg gør Andrea ukomfortabel. Jamen den må hun gå på. Hvorfor kan man ikke sprint? Jeg kan hoppe, men jeg kan ikke sprint. Oh man. Prøv at høre den lyd, den laver. Tid til at flyve. Fuck, det er belastende lyd. Ja. Hvad tror du, jeg gør? Tag en tår til, du har brug for det. Tak for det. Fuck, den er stærk, mand. Jeg tror stadig, der mangler en høne. Nej, jeg tror, du finder sig, der mangler en høne! Dåsens indhold svarer til 3,5 genst. Skål, Andrea. Vi skal have det sjovt. Oh my fucking god! Oh, one was a ship. That's sailed to sea. Okay. That's sailed to sea. Hold din kæft. Det var den sidste. Alle høns er i sikkerhed nu. Takket. Er du sikker på det? Hvad nu hvis du kommer til at vælte og sætte dig på din cykel? Hvad? I må ikke gøre nu. Vi har lige et lille, hemmeligt bonusklip til jer. Af Andrea, som er meget, meget stiv og ser kulde gris. Nyd det. Andrea, er du okay? Abracadabra! Det er sådan, at skete! Hvad er det, du har hatt på? Fuck, er han syk! Vent! Du ligner sgu da lidt fra grin!